Ja, jeg vil så snakke om mødeafholdelse som gruppearbejde. Og det, der sker normalt ved gruppearbejde, der sker tit det, at at der er kun én i gruppen, der laver det hele, og så de andre, de står lidt ved siden af og ikke rigtig formår at gøre noget, fordi det er kun den ene, der tager ansvar, og det er den ene, der gør noget. Hvis man tager det som en mødeafholdelse, så får man det der med, at man har en mødeleder, der styrer det hele, så det bliver lidt mere struktureret, kan man sige. Og det at ved, det bliver struktureret, får man alle i arbejde, og alle kommer til at bevare koncentrationen og få noget ansvarlighed. Og det gør selvfølgelig, at det bliver meget mere effektivt gruppearbejde. Og der findes 3 faser i et møde, altså i gruppearbejdet. Det første, det er forberedelsen, altså at man forbereder sig til gruppearbejdet, når man skal derind. Nummer 2, det er effektiv form af gennemførelsen. Det betyder, at man er effektiv, når man er i gang med arbejdet. Og det tredje stadie, det er så evaluering, altså en opfølgning på lidt det hele af det, man har været i gang med. Og der er selvfølgelig i et møde afholdelse om gruppearbejde, så er der selvfølgelig større ansvarlighed, og man skal have en større koncentration for at komme igennem det hele. Så vil jeg tale lidt om hvad der skal ske under mødet. Og det første før mødet, det er selvfølgelig, jeg vil vælge nogle punkter, som jeg føler er de vigtigste i forhold til mødet. Og så har vi ved det første før mødet, der synes jeg helt klart, at det der at være forberedt til, når man kommer, det er helt klart et af de vigtigste punkter. Så synes jeg, at man udarbejder en eventuel dagsorden inden. Det er altid godt, så man sådan ved, hvad man skal komme i gang med, og man sådan har det sådan hele planlagt, inden man overhovedet kommer i gang. Så selve under mødet, så er det selvfølgelig vigtigt, at man deltager opmærksomt, og det skal man selvfølgelig gøre for at kunne følge med og for at kunne bidrage til noget i gruppearbejdet. Og det andet, det er, at alle bør sige noget, men man skal ikke tale i munden på hinanden, fordi når man skal sige noget, så er det vigtigt, at alle bare ikke står og klapper op. Det skal være struktureret igen, og der skal være koncentration på, når man har ordet. Så efter mødet, der er det selvfølgelig vigtigt at sige det, hvad der er sket med det i aftale. Fordi det er vigtigt, at man sådan får noget ud af det, man rigtig har snakket om, og det man har gjort. Og så